De ser os ikke, selvom vi er overalt. Og med i det meste. Faktisk er der ikke rigtig noget, der vil fungere, hvis ikke vi var her. Den her bygning ville for eksempel være en tom skal uden os. For et moderne byggeri består mindst 40% tekniske løsninger. Men man skal vide det, for at kunne se det. Jeg timer mine løsninger ned til mindste detalje, så de fungerer uden at man lægger mærke til dem. Men tro mig, hvis ikke de virker, mærker vi det alle. For det er alt det, man ikke kan se, der tæller. Alt det, der er bag facaden. Og selvom de ikke ser os, er vi der. Men når Danmark og danskerne skal holde i gang i industrien, i alle bygninger, i hjemmene og i sig selv, og på den måde er jeg med til at holde hjertet i Danmark i gang. Og det kan du også komme til. Elbranchen. Vi tænker bag facaden.